Godmorgen! Jeg ligner en person. Jeg har lidt wavy curls, fordi jeg var i vandet i går. Wavy curls, kan man måske sige det. Godmorgen, venner. Rigtig mange gange velkommen til endnu en vlog på min kanal. Jeg har vlogget 1000 milliarder år, føler jeg selv, fordi at jeg lige har holdt en lille pause. Og nu er det mandag, og det betyder én ting, og det er ny uge, nyt liv. Klokken er pt. 11:26. Jeg er lige vågnet her for en halv time siden, for jeg har sovet længe i dag, fordi det havde jeg brug for. Udover det, så sidder jeg bare her og nyder sit liv. Hej. Hvis I kan se noget anderledes ved det billede, I kigger på lige nu, så er det fordi, at jeg har købt et nyt kamera. Jeg købte det af Mikkel, fordi at han solgte sit gamle, fordi han har købt et nyt. Så jeg har købt hans gamle kamera, og indtil videre, så kan jeg sgu meget godt lide det. Jeg har altid lidt gerne ville have det her kamera. Det er sådan et rigtigt vlogger. Det var mit andet også, men det her det er bare lidt mere sådan et mange bruger, og jeg har altid tænkt, det var godt. Så jeg ville have det, så nu har jeg købt det. Så nu må vi se, hvordan det bliver. Jeg ved jo slet ikke, hvordan strømmen og sådan noget holder på det her kamera. Så hvis det lige pludselig går ud, så må jeg tude. Det er der, vi er. Men det er mandag i dag, og det, der skal ske her i starten af dagen, det er, at mig og Tina skal på en tur i dag. Vi skal ud til noget, der hedder Kalkgraven, som ligger en halv time herfra, hvor vi bor. Tina, hun har bil, så vi kører med hende derud, og så skal vi hygge. Jeg tænker, at vi skal købe et eller andet drik på vejen, så vi ikke går kolde derude. Og så skal vi måske bare ud og bade og sådan noget. Vejret lige nu er lidt skyet, men der er mega varmt. Og solen, den skal komme frem, for det har jeg aftalt med værkuderne. Så ja, nu vil jeg forsøge at få gjort mig klar, fordi hun kommer faktisk allerede hente om et kvarter i hendes lille dyt. Så skal vi bare derud og hygge os. Og så må vi ellers bare tage dagen fuldstændig, som den kommer. Er du klar? Hvad? Er du klar? Nej, ikke helt. Hun kommer om 10 minutter. 10 minutter, Tina. Kan I stå der? Ej, det er lidt smallere det her kamera, end det jeg er vant til, men jeg håber det ikke er. Nu holder Tina hernede, så vi skal faktisk ned nu. Bare er du klar? Ja, så skal jeg bare lige bestille. Han er altid lidt langsom. Der er altid et eller andet. Let's go to the beach, eat. Hvis I ikke kender det der kalkgrav, noget vi skal ud til, så er det sådan en... Jeg kan lige prøve at finde et billede, det er så flot. Jeg har aldrig været der, jeg har altid set det og gerne vil være der. Det er sådan noget her. Det ligner slet ikke noget, der kunne være i Danmark normalt, men det er virkelig flot. Mit hår, det er lidt sjovt. Langsom. Så jeg har en kæmpe bums lige her. Du har ingen gang en. Nu er vi blevet hentet af Tini. Hallo. Bare har fået en øllehat på. Det er Tinas. Vil du gerne sove, Tina? Jeg har også haft en hård weekend. Puha. Jeg kastede så meget op natten til søndag, tror jeg det løgn. Jeg lå faktisk i mit eget bræk. Det her, det er bare hans yndlingssang. Vi er ankommet til Netto, så nu skal vi ind og købe nogle ting og sager, som vi kan snakke lidt på og drikke lidt af og hygge med det hele. Mine tær, de er seriøst helt våde. Vi er i Solrød. Vi er lidt bekymrede, fordi vejret det er ikke just vores livs lys. Hvad har vi lyst til? Jeg har slet ikke fået noget i dag. Har du? Jeg har fået noget mad, nej. Nej, det har jeg heller ikke. Tina er gået direkte hen i den her afdeling. Jeg skal bare have bagage. Det er jo bare ulovligt at svømme der alligevel. Ved du godt, det er det. Okay, vi har været Netto nu. Vi har købt lidt forskelligt, vil jeg sige. Noget iste, noget pasta, noget brød, noget chips har vi købt, og så fandt jeg den her. Det er en hytteost med jordbærsovs. Det ligner en risafrutti på en prik. Har du lige en lille Burger King på hus i bilen, Tina? Vi er ankommet nu, og nu skal vi ud i det rigtig dårlige vejr. Det har lige regnet, så det er jo super. Det er ikke lige så varmt som i går, da vi var på Ophelia. Vores syn lige nu ser sådan her ud. Det er en skov eller noget. Man skal sådan gå derned. Det er godt at komme ud til noget natur, faktisk. Det skulle være rigtig pænt lige om lidt. Nu er vi her. Ej, hvor er det pænt, sgu da. Wow. Ej, se nu engang. Se lige den her trappe, vi skal ned af. Jeg føler, vi er i Frankrig nærmest. Den er godt nok stejl. Vi er sgu da rigtig kommet ud på tur, egentlig. Nu har vi slået os ned, og det her, det er vores lille spot. Vi har fundet os ud til det her. Se, hvor flot det er, egentlig. Vi mangler bare en sol, og vi har en højtaler med. Så det er rart. Så kan det ikke blive mere hyggeligt. Vi sidder lige og diskuterer, hvorvidt der er vejr til at hoppe i vandet. Jeg synes, det er meget koldt i luften i forhold til, at vandet også er koldt. Og jeg er så dum, at jeg ikke har taget andet tøj med end det her. Det ser godt ud, Nat. Fint. Ned med jer. Godt, I er gode. Kom så. Se der. Godt, Tini. Så er de sgu helt nede. Sådan. Er det rart? Jeg har aldrig været varmere. Se, hvem der er kommet i vandet nu også, hva'? Det er faktisk røvkoldt. Ej, du ligner, du er på ferie. Ja, på ferie. Det er faktisk ret rart, men det er lidt koldt til jer, der vil vide det. Det er sgu dejligt. Men vi har også været her i lang tid nu. Tina, hun har lige hentet mit kamera, for hun er der. Prøv lige, vi laver lige sådan en drejning, så ligner det, vi er ude sådan og rejse. Sådan her. Der er lys her. Hjælp mig. Hjælp. Det er lejt, det er lejt. Brug de fødder. See you. Hvordan stopper jeg egentlig? Så har vi taget hul på eftermiddags snacks. Inden vi har spist frokost. Vi har lige været i vandet, og det var faktisk rigtig dejligt. Hyttefar, som jeg skal smage nu. Og min ske, det er simpelthen lavet af låget. Mmm, smager faktisk meget godt. Nu giver jeg bare et nummer.
Even so, and just the same. Klokken er blevet 3:30, og vi sidder stadig her, og vi har tænkt os at sidde her, indtil solen kommer. Så hvis den kommer i morgen, så ses vi bare hen over natten. Jeg har sgu et hår. Mit hår, det er helt godnat, Ole. Det ser sgu godt ud i nat, det lige du har lavet det. Mener du det? This is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Nul? Nul da. Jeg skal ikke nulle dig nogen steder. I was here. Han lige. Solen er kommet til Danmark. Nu er klokken blevet 5, og vi har siddet her i mange timer. Jeg tror ikke, nogen af os havde regnet med, at vi skulle være her så lang tid. Det er fordi, vi har ventet på solen, og så kom den lige hurtigt til sidst. Nu er planen, at vi skal... Hvad skal vi egentlig? Se lige, hvor flot vandet er. Det er helt blot. Det er smukt. Men nu pakker vi lige sammen her, fordi at vi har lidt meget. Jeg har haft en kæreste fra Duf Rejser i 2 uger, og så flyttede jeg efter 2 uger igen. På tur, ja. Er det en skralder, den der blå? Vi har skrald i ham her. For man skal nemlig huske at tage sit skrald med, ikke? Jo. Vi er tilbage i bilen nu og kører mod Copenhagen. Airlines. Man ville ønske, det var Airlines. Det her, det er Tinas yndlingssang. Jeg har fået farve. Ærligt snakket, hvem synes I er mærkeligst? Mig eller Natasha? Nej. Bare hvad? Nej, du kan jo ikke svare. Det kan du høre. Skriv ned i kommentaren, hvem er mærkeligst? Mig eller Natasha? Klokken den er 6:20 nu, og vi skal lige op og skifte tøj og hænge vort badetøj op og have strøm på vores mobiler. Og så cykler vi ned på en café og mødes med nogle af de andre. Jeg tror også, Tina hun kommer igen. Hun lige sætter os af. Så kommer der folk. Jeg låser op. Tak. Ja? God. Er det grænt? Ja, seng der. Hun har rykket sin seng fra midten af rummet til herover. Ja. Jeg har et helt flove. Ja, du har et helt flove. Og det er det, jeg skal bede om. Ja. Status er, at vi nu er kommet hjem. Du larmer, lille flyvemaskine. Nu vil jeg lige hurtigt gøre lidt ved mit fjæs. Bare lige sådan, okay, den er næsten tom, den her. Og så har jeg lige taget de her øreringe i, som jeg har fået i forbindelse med en kampagne, som jeg lige har lavet på min Insta Today. Det vil jeg bare lige sige. Jeg synes, de er rigtig flotte. Også det her armbånd. Pænt. Begge to faktisk. Altså jeg ved ikke helt hvad planen er. Jeg ved at vi skal mødes, eventuelt drikke en kop kaffe eller en øl eller et eller andet. Og indtil videre, der ved jeg at det er mig, Barra, Tina, Henrik, Fanny, Julle måske. Måske nogle andre også. Vi ser lidt på det. Det er tit sådan noget kom og gå, som det passer dig agtigt jo. Jeg kan tit ikke finde de ting, jeg leder efter på mit gulv, fordi jeg bare kaster rundt med dem. Men nu skal vi i hvert fald til at ud af døren. Jeg har ikke engang tid til at gøre særlig meget mere med mit ansigt eller noget. Jeg føler at mit hår er blevet lidt lysere af solen måske. Jeg kan ikke finde ud af om det er for koldt ikke at have bukser på. Det er det ikke. Det håber jeg ikke, det er, fordi så begynder jeg at græde. Det, der sker lige nu, er, at Julie har været til eksamen i dag igen. Hun er til eksamen konstant. Nu har hun lige afleveret en skriftlig eksamen, og hun har afleveret den 9 sekunder for sent. Så måske bliver den ikke godkendt, og så skal hun til reeksamen. Men vi krydser alle sammen lige for, at den er godkendt. Jeg tror faktisk lige, at jeg vil gå ud og drikke noget vand, fordi at det har jeg slet ikke fået i dag, og jeg er virkelig dårlig til at drikke vand, og det skal man huske at gøre, fordi det skal man bare. Det er faktisk bare en regel. Så jeg vil gå ud og bunde et stort fedt glas vand nu. Det gør vi lige sammen. Når I ser det her, så synes jeg, at I skal gøre det samme faktisk, og så skal I sende et bevis til mig, at I faktisk har gjort det. Waterloo! Skål derude! Vi har en snor, der hænger ud af vores vindue, som er meningen til at tørre tøj på, men vi har aldrig rigtig sådan ordentligt brugt den. Og prøv at se, hvad Barra har gjort nu med sit våde badeshorts. Der hænger det sgu da skidehammerende godt, faktisk. Det er Natasha. Du snakker simpelthen for meget. Nå! Den her pasta, som vi købte til at tage med til kalkgraven, har jeg tænkt mig at spise nu til aftensmad, fordi klokken er blevet 18:13. Klogt. Det er sådan en rigtig Sarah Wolters pastasalat. Okay, Sarah Wolters pastasalat. Ej. Den er lidt varm, fordi den har ligget på stranden hele dagen sammen med mig. Vi har ligget i ske og krammet. Det er en af de bedre, jeg har fået den her. Ej, hvor er den god. Den kan anbefales, og den er fra Netto, og den kostede en 20'er. Ja, køb den. Så er vi på vej. Planen er, at vi skal op til Sønder Boulevard. Der er Fanny, Henrik, Emilie og 2 af Emilies veninder. Så vi tager cyklen derop. Jeg har været en kæmpe spade og lade min cykelnøgle hænge i min cykel. Så den kunne faktisk være stjålet 60 gange, men der er ikke nogen, der har rørt den. Ellers var det rigtig dyrt for mig. Hallo, hallo, hallo. Hej. Og mig er bare gået ind i en kiosk for at købe noget at drikke, fordi det vil man gerne have, når man skal sidde udenfor på en træbænk eller græsplæne, eller hvad det egentlig er, vi sidder på. Og den her kiosk er vildt smart. Det er sådan et sted, hvor der er borde og sådan noget, man kan sidde udenfor. Det har jeg aldrig set før. Og så kan man købe planter herinde også, simpelthen. Hold kæft, der er det hele. Skal du have en is? Vi finder lige ud af, hvad vi skal have, og så køber vi det, og så sætter vi os ud til de andre. Nu har vi sgu sat os ned her på plænen. Og jeg har købt en blå sodavand. Sjovt at købe en blå sodavand og en Jolly Cola. Ja, jeg har også købt en Jolly Cola. Og bare simpelthen købt en isvaffel. Det er også lækkert. Hvad koster den? 30 kroner? 13. 13?
Det vil jeg ikke i dag. Ej, det kan jeg ikke. Du er bare. Pænt hår. Har du været at bade? Nej, slet ikke. Nå? Det er mine veninder. Så er Tini skulle komme. Og der er også lige en masse andre her. Ej, hvor hyggeligt. Skål på det. All of them. Vi sidder lige her. Så er Åse kommet. Ja, det skal jeg lige love for. Hey, hvor har rækket med fingre? Ja, Saras finger var under den der, og han har lige sat sig på den. Au. Så er der nogen, der får pizza. Hold kæft, hvor snød. Nej. Og tvæk ud. Ej, så går I til den, hva'? Ja, det gør jeg. Bare bliver rækket. Jeg har sgu da fået farve i hovedet, egentlig. Det må jeg bare sige. Jeg er lige kommet hjem fra Sønder Boulevard, hvor vi har siddet ret lang tid. Jeg endte med at fryse så meget, fordi jeg havde shorts på, hvilket er dumt, fordi der er ikke særlig varmt i dag. Så der brugte jeg lige den jern, jeg ikke havde. Nu er planen, at jeg har taget nogle bukser på, jeg skal have en jakke på, og så cykler jeg lige en tur ned forbi Un Mercato, hvor at Jule sidder sammen med Sara. Den har jeg ikke mødt på kanalen, men måske I kender hende lidt. Hun har vist også en veninde, der er der, og så sidder Sofa først dernede. Så jeg cykler derned og drikker en kop kaffe med dem. Det vil jeg bare lige gøre. Og klokken er 21 nu, så jeg skal faktisk afsted, før det bliver for sent, fordi så lukker de jo, eller de stopper med servering 22, og så kan man ikke være der mere efter 23. Jeg snakker for meget, nu skal jeg afsted. Hej. Hej vloggen. Så var jeg også lige med i dag alligevel, simpelthen. Jeg har været til eksamen og været ved at dø, og fik afleveret den 9 sekunder for sent, så det er noget lort. Jeg ved ikke, om den er gået igennem, eller om jeg skal til reeksamen, så det går godt her. Men nu er nat lige kommet, og vi sidder og hygger, fordi denne her mus er flyttet til København. Det sker ikke. Hej vloggen. Der er også en YouTube-kanal. Gå ind og abonner. Så nu hygger vi er sammen med Lærke og Sofia. Og Mikkel. Har jeg lagt mærke til noget? Det her kamera. Sara fik sådan noget. Har jeg lagt mærke til noget? Det der kamera, ikke også? Jeg synes, jeg kender det kamera. Er det her kamera ikke lidt bedre, end det hun plejer? Ej. Ja, det er det sgu da. Hvis I har set hertil, så skriv godt kamera. Skal I redigere i morgen sammen med mig? Sara, hun drikker lidt i dag. Det må man gerne. Vi fejrer, at hun er flyttet. Optur. Vi sidder her og hygger, og det er dejligt. Der er dejligt varmt her, så jeg fryser ikke mere. Jeg har det faktisk ret varmt, fordi jeg lige har cyklet. Jeg har fået mig en lille kaffe her med havremælk i. Det er altid dejligt. Og så har mig og Jule bestilt. Vi deler sådan nogle her risotto-kugler. Der er tomater og mozzarella i. Hvem var det, der fik dem i går? Alberne og Soge. Og jeg smagte, og jeg synes, det smagte rigtig godt. Så det skulle vi lige have. Det her er Lærke. Skal vi skåle på det? Vi skåler. Vi skåler. Vand og kaffe. Det er mandag. Ej, så lå hun sgu her igen. Klokken er blevet 00:30. Jeg kom hjem for måske 3 kvarter siden eller sådan noget. Jeg har bare lige ligget og gluet i min telefon, fordi det har man brug for nogle gange, uden at nogen taler til en og snakker til en. Og nu er jeg også træt, fordi jeg har været udenfor hele dagen lang. Det har været pissehyggeligt faktisk, men også lidt hårdt, fordi at jeg har fløjet lidt rundt fra sted til sted i dag. Men det kan jeg jo godt lide sådan noget. Så her er min fod, så har I set den også. Nu vil jeg afslutte den her vlog. Tusind tak, fordi at I har set med. Jeg håber, I har det skide dejligt. Og jeg håber, at I har kunne lide det her kamera i en vlog. Jeg glæder mig lidt til at redigere den her vlog og se, hvordan det kommer til at fungere. Om den fungerer lige så godt, som det gjorde på mit gamle kamera. Fordi hvis ikke, så går jeg tilbage til det. Og hvis det fungerer godt, så kommer jeg nok til at bruge det her. Men måske også nogle gange det andet. Det kan være, at jeg sådan skifter lidt. Men måske det er faktisk bare mig, der lægger mærke til sådan noget. Og ikke jer. Det er i hvert fald godt handykamera. Det er lidt mindre end det, jeg havde før. Og det er lidt fordelen ved det. Og så er linsen beskyttet lidt bedre også, så det ikke bliver ridset og sådan noget, når det i min bag. Jeg burde virkelig rydde op på mit værelse, for det ligner lort. Altså, som i, det er virkelig rodet lige nu. Og jeg flygter lidt fra det, når jeg bare sådan står tidligt op om morgenen og tager ud af døren. Jeg skal også virkelig tidligt op i morgen. Så overvejer jeg lidt at vlogge igen i morgen, men jeg ved det ikke helt. Jeg prøver lidt at se, om jeg kan vlogge ret meget i den her uge. Men nu skal jeg sove. Det skal jeg ikke. Jeg skal lige se Klovn nummer 2 afsnit. Der er kommet ny sæson, og jeg tuder over det. Tak fordi I har set med i den her vlog. Hvis I nåede hertil, så gå ned i kommentaren og skriv nyt kamera. Og hvis nogen skulle være interesseret i, hvad det er for et, så er det Canon G7X Mark II. Så sov rigtig dejligt, eller have en god dag, eller have en god fest, eller hvornår I ser den her video, det ved jeg jo ikke. Kan I have det skidehammerende godt? Og så ses vi bare. Hej hej! Yalla, bye!